Hej og velkommen. Her er en guide til hvordan man downloader TeamSpeak 3 inde fra www.teamspeak.com. For at downloade det går du under og bare klikke på downloads. Så kan man så se om det er 64 eller 32 bit man skal have. Men først går man lige i start, kontrolpanel og system. Så kan man se lige der om det er en 64 eller 32 bit. Og jeg har så hentet den 64 bit, som kan ses der. Og lukker vi den ned. Så går jeg ind og finder den, som jeg har der. Og lukker vi lige den ned. Så burde den komme frem. Tryk bare næste, agree. Og bare den der af. Install. Bare fremad. Den der behøves ikke. Den plejer jeg ikke. Så det bare install. Gør jeg bare sådan der. Så kommer det frem. Så kan man for eksempel så går vi ind på vores hjemmeside her. Kan vi lige gå ned og tage den der er der, den IP. Det er minimere her. Går vi under connection, connect, skriv den ind der og et navn. Der er ikke password på, og så er det bare Connected. connect. Går vi under settings, options, så det er under capture, og så kan man sætte det push to talk, så vælger man knap, og så kan man teste her på begin test. Ellers bare apply OK, og så kan man lige trykke bookmarks og add to bookmark, så var det bare apply OK. Men det behøves jeg ikke. Og det var så det. Tak for det.